No. Well, this is going well. So then, there you go. Så behøver man ikke at få en rundkreds, man kan bare danse.
Like this. Yeah, sorry, bro. Oh. Vi står der, Madag. Må jeg se? Madag, må jeg se, strække din arm, mand. Det er oppe. Op og strække jeres arm, Madag. Sådan er jul. Hvor er det flot. Er klar? 2, 3, 4. That was nice. Yeah. Kom i drejer! Vi fik det rundt, Torsten! Sådan, Jules! Hey, du! Oh, sissy. Hey, <don't. laughs> Oh, Sky. Sky. Oh no. Uh-oh. Mia. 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 Come here. Oh no. Oh no. So, I know. You want the greens. I know. Yeah. Oh. Well, this is going great. Kom, vi hopper. Elias, du bliver snart sur. Og jeg kan godt.
der er heller ikke mere. Jeg tror, vi skal tage noget sygdom. Wow, Ismael! Fuck, det var kæmpe håndbold her! Just you and I, Mia. Oh dear. Are you ready to come in? Oh dear. Oh Mia. Back inside. Oh Mia. Sissy. Sissy. Oh så. Så. Med. Whoa!
Hello. Thank you.
Oh, sí, sí. Sorry.